Nå, Damgaard. 2-2 op i VAI på forhånd, men måske har sagt, det er et fint resultat, men hvad er det alligevel med en fornemmelse, man står med her efter kampen? Lidt tomhedsfornemmelse, altså vi har en masser gode spil i anden halvleg, også første halvleg. Vi kommer foran på et heldigt mål. Altså, jeg ved ikke, om det er offside eller hvad der var, der er før at de scorer, men der er i hvert fald ikke straffespark, og så kommer vi ind tilbage, 2-1 i kampen, og så scorer de så på hjørnespark. Hvad er det VAI, de kan på de hjørnespark der, for dødbold? Store. Altså, det er sådan ikke længere. De fylder ind i feltet. De er generelt nogle større spillere end os. Så. Og hvordan var det at få scoret igen? Det var pisse dejligt. Længe siden. Så. Og nu skal jeg jo være lidt fræk. Skulle du have scoret en mere, der til 3-1? Ja, det skulle dårligt touch, men det var sgu dejligt at komme på måltavlen. Det var det. Ja, tak for det.